Lyrik af Lisa Skålum Konge og Lærke Udbjerg Mortensen. Lyrik op gennem tiden. Vi vil komme ind på lyrikken i barokken, i oplysningstiden, i romantikken, i det moderne gennembrud, i 1900-tallet og i 1990'erne og 00'erne. I barokken skrives det første egentlige danske lyrik. Det er voldsomt, følelsesfuldt og dramatisk. Der bliver primært skrevet brugslyrik. Thomas Kingo skriver i 1676 lejlighedsdigtet Søslaget den 1. juni. Frem sejler Christian imod den svenske krone, det store sejlebæs, vandfyldte skibe truende, og den han byder til sin kugle, ild og sværd. Og tænker kongen, han er jo en krone værd. Der er kugle som op på den stærke flyder klemte, den haftet efter tryk af Christian er brændt. Lyrikken i oplysningstiden er præget af rationalistiske idéer og fornuft. Enkelhed og klarhed er i højsædet. Dette bliver startskuddet til centrallyrikken. Et eksempel på dette er slutningen af Ludvig Holberg. Nu efter Jovis bud, skov guder og gudinder, sig for hans trone til den tid han finder. På begge sider der blev brugt veltalenhed, der ville være ren, ej have blodet for. I romantikken udtrykker lyrikken tanker og følelser, og digterjeget kommer i centrum. Dette er begyndelsen til den eksperimenterende skrivestil, og besjælinger er der rigtig meget af i lyrikken. Dette ses i digtet Angst af Emil Aarestrup fra 1838. Hold fast dig omkring mig med dine runde arme. Hold fast imens dit hjerte endnu har blod og varme. Om lidt så er vi skilt ad, som bærende på hækken. Om lidt er vi forsvundet, som boblerne i det. I det moderne gennembrud er prosaen og dramaet den foretrukne genre, da lyrikken er for følelsesladet. Dog skriver Eva Jacobsen digte i genren arabesk genren, hvor forfatteren frit lader tanker og følelser slynge sig ind og ud af hinanden. Dette ses i digtet Nævner min tankeleg af Eva Jacobsen fra 1868. En duft af dug på nysudfoldet løv, de lette skygger af en nøgen busk, et rødgult solblink over fjerne roder, en hånd der springer fra min skulder, 2 læber der i angst og smerte, men lydløst hurtigt brister fra hinanden, alt går forbi mig i et kort sekund. Lyrikken i 1900-tallet er delt i 2 spor. Det ene er realismen, som finder en optimistisk tiltro til, at sproget kan benyttes til at beskrive virkeligheden. Det andet er modernismen, som modsat problematiserer denne antagelse og i stedet for bruger sproget til at gøre opmærksom på, at teksten ikke er virkelighed, men kunst. Derudover var 1900-tallet også præget af 2 andre stilarter. Futurismen, som besynger fremtiden og priser udviklingen i storbyen, og ekspressionismen, som også er fascineret af storbyens larm og kaos, men rummer en skepsis over for det moderne samfund og den første verdenskrig. Efter 2. verdenskrig og op til 1960'erne kom heretikamodernismen, som er stærkt inspireret af eksistentialismen som livsforståelse og danner baggrund for den højtidelige og ofte abstrakte lyrik. 1960'erne var præget af konfrontationsmodernismen, som integrerede hverdagsord som konservesdåse, elevatoren og den elektriske pære. Det var ofte associativt kombineret, sætninger er ofte løsrevet fra hinanden, og sproget er fyldt med svære metaforer. I 1970'erne kom systemdigtningen, hvor forfatterne legede med sproget og eksperimenterede med forskellige former for sproglig struktur i digtene. På denne måde repræsenterede systemdigtningen et opgør med centrallyrikken. I 1970'erne var der også 2 andre stilarter. Den ene var bekendelsslitteraturen, som var en mere privat litteratur, som indeholdte private bekendelser om forhold. Derudover var der knækprosaen, som er prosatekster, der er knækket i mindre stykker og sat op som verslinjer og strofer. I 80'erne vendte man tilbage til en digtning, der mindede meget om den, man så i romantikken. Derudover lagde man også musik til sine digte. Gennem 1900-tallet skrives der både digte, der er på bunden og ubunden form. Men i sidste halvdel af århundredet sejrer digtet med den frie ubundne form. Dette kan ses i uddraget af Lørdag af Vita Andersen fra 1977. Det er dejligt at have råd til at købe te. Vi smiler til hinanden. Så kører vi hjem til vores rækkehus. Spiser frokost. Bagefter elsker vi. Du ligger oven på mig og gør dig umage. Kun min underkrop er nøgen. Det fylder mig med lede, at du ikke gider at tage blusen af mig. For mine bryster interesserer dig ikke. Vi prøver høfligt at få vores bevægelser til at passe sammen.
I 1990'erne og 00'erne var genrehybrider. Usikkerheden om genre eller legen med genre er et typisk træk inden for digte. Digtet har også fået mange stemmer. Det lyriske jeg er ikke en fast instans i digtet længere. Der er altså ikke et overordnet digter-jeg, men flere. Definition af lyrik som begreb. Lyrik er en af de 3 hovedgenrer inden for skønlitteratur. Ordet lyrik stammer fra ordet lyr, som er et instrument. Lyrik i dag. I dag ser vi lyrikken i sange, i rap, i viser, børnerim og remser, digte, skuespil, reklamer og i religiøse sammenhæng. Analyse. Det første man skal gøre er at præsentere digtets titel, forfatter og udgivelsesår. Og derudover kan man også eventuelt præsentere baggrundsviden om forfatteren. Så kommer man ind på type og form, altså er det brugslyrik, centrallyrik, er det bunden form eller ubunden form, hvilken genre er det, sprog og opsætning. Undersøger hvilke virkemidler der er brugt og hvilken effekt disse har. Fortæller. Undersøg hvilken fortæller det er skrevet i og hvilken fortællertid det er. Handling og personer. Er der en egentlig handling i digtet, og hvilke personer er der? Tema og budskab. Undersøg hvilket tema digtet er opbygget om og hvilket budskab det prøver at komme med. Perspektivering. Hvilken sammenhæng er der med tiden og den litteraturhistoriske stil?